Hej, jeg vil gerne fortælle lidt om Sommerfuglen, som er et børnehus. Vi er et integreret børnehus, hvor der er fritter og børnehave og vuggestue. Jeg arbejder her i fritteren, og der er 26 børn, som kommer her, når de har fri fra skole. Der er også et morgentilbud, hvor de kommer om morgenen og kan være med til at få morgenmad. Her der leger vi, og vi er udenfor og lave en masse aktiviteter. Og så har vi eftermiddagsmad klokken 2. De børn, der går ind i børnehaven, de spiser deres madpakker ved middagstid. Og herinde, der får vi eftermiddagsmad ved 2-tiden. I SFO'en, der leger vi. Vi er kreative og laver perler og læser bøger, leger med Lego og spiller magic kort. Vi tegner og spiller brætspil. Vi har alle mulige ting på hylder og reoler, vi kan tage frem og fremstille til gaver, til jul og til fødselsdag og alt, hvad man kunne finde på af idéer. Også ting inden for årstiderne er vi kreative og laver klister med karton og lim og saks og Barbie-dukker og almindelige dukker og ja. Nu skal vi have en tossesang, en tossesang, en tossesang. I dag har vores store høstemne kulmineret i en høstfest. Børnene de har danset om en flot pyntet tårn med halm og blomster. Vi har syltet og henkogt, og vi har høstet hele måneden. Vi har været oppe i skoven, vi har fundet urter og blade og sådan noget, der er tørret til te og til salte og til sæber. Og i dag er vores hønseflok så endelig kommet tilbage til os. Det har vi fejret med pandekager, med mysli, med honning og med fælles dans og en stor pyntet stang og en bueskydning oppe i vores skov. Så hvorfor er det her det bedste sted for børn? Det er det, fordi ikke nok med, at vi er et dejligt, dejligt sted i noget af den bedste danske natur, så har vi simpelthen en stor flok voksne, der har investeret alt for ild og sjæl til at være her sammen med børnene. Så det er ikke nok med et arbejde, men også en personlig investering og en lille familie, kan man sige, her på Gasbølle. Så det er derfor, det er et af de bedste steder at være. Hvis jeg skulle sætte tre ord på vores dejlige børnehave her, så ville det være rummende og omsorgsfuld og så opløftende. Og det er tre ord, som jeg synes er gode at bruge, fordi vi er rummende, fordi at vi forsøger at favne alle slags børn, som kommer her. Vi er opløftende, fordi vi hjælper til udvikling, vi hjælper til leg, vi hjælper til fantasi, og vi er omsorgsfulde, fordi vi altid har øje på vores børns trivsel og trivsel blandt vores kollegaer og også voksne. Anerkendelse, glæde og hjertevarme. I børnehuset Sommerfuglen er der plads til, at man kan være sig selv. Der er plads til alle slags børn, og der er masser af kærlighed og nærvær og omsorg.